Weißt du, du bist nahe gegangen? Ohne. Det var nok meget det der med, at dem, der vinder, de var seje, og så, ja, så fik jeg sådan et sæt i 5 års østergave, jeg tror, altså hvis det, ja, jeg er ret sikker på, at det blev slidt op. Det var fodbold, tror jeg, hang mast dengang. Der, hvor jeg kom fra, der var meget, meget FB-fans, og det var jo, det var, hvad kan man sige, det var dem, der var tættest på, det var dem, der var nemmest at komme ned og se og få de der oplevelser af at prøve at se Superliga-fodbold som lille. Men ja, det var fuldt accepteret at løbe rundt i en bombetrøje derude. Brøndby er en kæmpe klub, og det er jo klart, at man drømmer om at komme så højt op som overhovedet muligt. Det gør jeg jo stadigvæk, og det er det, man arbejder på hver eneste dag. Så altså det er jo bare meget sjovt, at man har billeder fra dengang. Jeg kan også huske, vi har også et billede, som min lillebror har brugt meget. Det er så ikke kommet ud. Men hvor jeg sidder lige da han er blevet født, hvor jeg også sidder i den Brøndby-trøje der, og er en stolt storebror. Så den fulgte med i et godt stykke tid, indtil jeg ikke kunne passe den mere. Altså, det er jo ikke fordi, at jeg har været noget lysende talent, da jeg var helt lille, eller noget i den dur. Jeg spillede i skiftet til en klub, der hedder Grindsted, da jeg var 12 år eller sådan noget. Så kom jeg ind på et talenthold op i Midtjylland og fik at vide, at jeg var ikke god nok, og jeg greb ikke chancen nok, da jeg ligesom var der og var måske lidt for genert. Og så lagde jeg jo, altså, da jeg så blev kasseret der, så tænkte man, okay, så er jeg nok heller ikke bedre, og så spillede jeg egentlig bare fodbold for sjov i Grindsted der, så kom jeg på efterskole med Signe, Løgum Kloster. Og det gjorde rigtig meget for mig. Altså, jeg voksede 15 cm og tog 10 kilo på, og plus jeg også blev en del hurtigere, end jeg var før. Så det gjorde det rigtig godt for mig. Så havde vi en træner, skorstræk lærer, nede på Signe, som hævde mig med op til Sønderjyske, og jeg fik lov til at spille en træningskamp, hvor jeg så gjorde det fint nok til at få lov til at komme derop og spille derfra. Jeg ved ikke, det var en sjov periode, altså, fordi på en eller anden måde så havde du nået et kæmpe mål, der ligesom var kommet, men på den anden side så fandt du også ud af, hvor meget hårdt arbejde der egentlig skulle til for ligesom at blive ved med at tage de skridt. Og det var noget, der måske var lidt svært som 18-årig at forholde sig til. Og det resulterede jo så også i, at man sådan lidt gled ud, spillede ikke nogen kampe og endte med at blive lejet ud til Skive. Så det var en sjov og meget lærerig periode, vil jeg sige. Jeg spillede jo halvandet år, eller et år i Sønderjyske som senior først, og så blev jeg jo lejet ud til Skive et halvt år. Hvor jeg så kommer tilbage til Sønderjysk, er der et halvt år, og så skifter jeg jo faktisk til Skive. Så det var faktisk ikke et... Ja, præcis. Så jeg var faktisk i Skive 2 omgange. Første gang under Jakob Mikkelsen, nu træner i OB, og anden gang under Joachim Madsen, som var jo 19-træner herovre for ikke så forfærdeligt længe siden. Det starter jo egentlig skidt, altså. Fordi at... Jeg regnede med, at jeg skulle til at spille en hel masse, og ender så med at sidde på bænken og være egentlig fjerdevalg som angriber og blive engang skiftet ind. Starter eller skal til at spille Jyllandsserie fodbold, og det går altså fra, at jeg er med i en Superliga-trup, til først og fremmest, at der ikke er nogen, der altså, synes, jeg er en spændende spiller og vil have mig, til at jeg ender op i Skive, fordi jeg egentlig bare skriver til en af dem, jeg spillede med før. Og så kommer jeg til en træningskamp og gør det godt for en kontrakt og alt det der. Men så starter det skidt, og jeg tror, at de første 8 kampe, der starter jeg igen. Og så får jeg en start mod Lyngby, tror jeg, hvor vi taber 2-0. Men får så lov til at starte inden weekenden efter, hvor jeg møder Vejle, og så scorer jeg 2 mål, vi vinder 3-2 i Vejle med Skive, som er et rigtig, rigtig godt resultat. Og så kørte det egentlig bare derfra, så tror jeg, jeg scorede i cirka hver anden kamp. Jeg tror, jeg scorede sidste 22 kampe i første division, scorede 15 mål eller sådan noget. Så
det var jo rigtig bombe, og det var også svært, som jeg også, altså jeg arbejdede jo ved siden af, som tvivler på, at der er særlig mange andre inde i omklædningsrum, der har prøvet. Og ja, stod op klokken 6, kørte på arbejde, og så træning klokken 3, kørte hjem igen, fitness, så de rigtige ting. Så det var egentlig meget kompakt hverdag, og meget, men ja, igen, meget, meget lærerigt også bare at prøve at se, hvad der ude i den virkelige verden, hvis man kan sige det sådan, og at alting ikke bare kommer, og du bliver nødt til at virkelig at gøre noget for at få fat i det. Altså, jeg scorede de der 15 mål, vi bliver nummer 11. Jeg tror, jeg scorede nogle af 45% af de mål, vi rent faktisk scorede i Skive. Og så tænkte jeg jo, at så lå det nok meget til højre benet i forhold til at ligesom at komme op i Superligaen igen. Men der var egentlig ikke så mange andre tilbud, jeg synes, der var interessant end Sønderjysk. Og komme tilbage til noget, jeg kendte, til nogle trænere og ledere og så videre, jeg kendte. Og tænkte egentlig, at det kunne blive rigtig godt. Kommer ind og stå lidt i lære med Tommy Beckmann, hvis man kan sige det sådan. Og så tænker jeg, at jeg tager det næste skridt der. Så starter det jo for ryn ud i min første kamp, hvor jeg scorer til 2-1 mod Strømskåret i Europa League, efter at være blevet skiftet ind. Så jeg tager lidt af, hvad kan man sige, målformen med videre. Så det var jo, det var, ja, det gik rigtig, rigtig hurtigt lige pludselig. Har det virkelig, virkelig godt dernede, og så er det selvfølgelig klart, at når du hører et navn som Brøndby lige pludselig blive kastet i din retning, så bliver du da forholdsvis smidt, vil jeg sige. Også på grund af det, man ligesom kunne se, der var i gang herover med Zorniger, og de bare kørte derudad. Så det, ja, det var en fed tid i Sønderjyske, men ja, også det, der kom herover. Jeg er på ligalandsholdstur i Abu Dhabi, og har egentlig ikke hørt noget, så jeg går ud fra, at der sker ikke noget med mig i det her transfervindue. Og så lige så da jeg lander med flyet fra Dubai, så tager vi middag i København, og så flyver vi videre til Aarhus. Lige da jeg lander i Aarhus, så ringer min agent og siger, i morgen kører vi til Brøndby, og så skriver vi under på en kontrakt. Og der bliver jeg sådan lidt, hvad? Fordi jeg havde ikke rigtig sådan hørt så meget og alt det der. Så ja, man har lige været afsted, jeg tror vi var afsted 12 dage eller sådan noget, og tænkte sådan, hold da kæft, det var en god start på året der. Først en ligalandsholdstur, så et muligt skifte til Brøndby i den vinter. Det endte så med ikke at blive der, jeg først kom til sommer, men ja, det var fedt. Det var bare et kæmpe setup, et helt andet tryk. Der er mange mere, eller langt flere fans, og der er langt flere, altså, hvad kan man sige, spotlys fra medierne, og alle de der ting. Så det er klart, at det kræver en tilvænningsperiode. Det er også bare noget andet at præstere på et mindre hold, hvor der ikke er så meget pres, og så komme herover og skal gøre det under pres. Og det skal man selvfølgelig også lige vende sig til. Men ja, det synes jeg egentlig, at jeg er kommet meget godt fra, nu hvor jeg er begyndt at spille. Og jeg føler egentlig også, at der er tegninger til mere. Altså, jeg føler lidt, at, hvad kan man sige, på en eller anden måde stolpe ud. Jeg har ramt undersiden af overlæggeren. Jeg har ramt målmanden i hovedet 2 gange. Og altså, med lidt held, så går de der ind. Og det er jo bare det der med, at så handler det jo bare om at fortsætte det arbejde, man ligger på træningsbanen og i styrke og så videre og så videre. Fordi altså, så kommer det også. Det er jo klart, at man bliver ældre, så får man også en anden mental styrke, og man har lidt prøvet at stå i situationerne før og ved, det skal jeg ikke gøre, og det skal jeg gøre. Og har egentlig bare haft meget fokus på, og i stedet for at ende med at løbe og tænke, hold kæft, får det også ringe. Så er det også, så i stedet for at tænke, du skal bare være klar, når den næste kommer, fordi der skal nok komme en chance mere. Om det så er nu, eller i næste kamp, eller hvornår det er, så den vigtigste, hvad kan man sige, chance, det er den næste. Fordi dem, du har, enten score eller brand, dem kan du jo ikke gøre noget ved. Så det handler bare om at fortsætte med at have fuld fokus, selvom at du møder modgang. Min vej herop, det har ikke været nogen dans på roser, og der har eddermame også været nogle meget mørke aftener, hvor man ikke rigtig havde lyst til så meget, fordi at hvad kan man sige, troen måske nogle gange begyndte at, jeg vil ikke sige, at den ikke var der, men selvfølgelig er der tider, hvor man tror mindre på projektet. Så det er klart, at jeg vil,
Ja, altså jeg vil give alt, hvad jeg har, hver gang vi spiller, hver gang vi træner. Jeg vil altid vinde, men samtidig er der heller ikke noget i mig, der skriger. Altså jeg bliver verdens bedste fodboldspiller, fordi at, ja, man skal huske, hvor man kommer fra. Og jeg kommer ud fra Vestjylland, og der er det meget med fødderne solidt plantet på jorden.